Ja. Hej. Ja. Jeg er hendes lille søster, men jeg har ageret som store søster. Altså skulle være den overbærende og sætter sin egen behov til side. Selvom det gjorde jeg jo også som barn, men her nu er det jo bare på en anden måde. Vi er jo voksne mennesker, ikke? Mange har spurgt mig, om det har været hårdt at vokse op med en søster, der har Down-syndrom og autisme. Ja, har jeg svaret. Min store søster Lea, hun er 34 år, hun har Down-syndrom og autisme. Så hun blev født med Down-syndrom og fik så diagnosticeret autisme, da hun så var 12 år. Hej. Hej Lea, skal vi læse bog? Hej. Skal vi læse bog? Hej. Nu skal vi læse bog. Lille Skal læse bog, ja. Hej. Det, der fylder, det er at skabe en relation til Lea, og også vise hende, at jeg gerne vil hende, og hun altid har mig. Selv når vores forældre engang ikke er her, ikke? Så har hun mig. Og det er sådan, det jeg tror er det vigtigste for mig lige nu, at hun ved det. Jeg bildte mig engang ind, at en søster er en uden handicap. Jeg bildte mig engang ind, at mine venners søskende var mere rigtige end min egen. Jeg bildte mig nogle gange ind, at hun en dag ville blive rask. Jeg bildte mig nogle gange ind, at hun en dag ville forsvinde. Jeg bildte mig nogle gange ind, at jeg en dag ville få en store søster. Jeg har skrevet en digtsamling, der hedder Glasdøren. Den handler om Leas og min relation, og hvordan vi har vokset op med vidt forskellige forudsætninger for vores liv, men alligevel har formået at blive forbundet. Og jeg tænkte, jeg ville godt skrive noget om hende, og ville prøve at forstå hende. Eller jeg fik det vendt om til, jamen, hvordan ser jeg vores relation, og hvordan betragter jeg min store søster, og hvordan har det været, da vi var yngre, og hvordan er det nu? Jeg har spillet klaver siden jeg var 7 år. Ja, det er et frirum. Altså det er bare et rum, man sådan kan gå ind i, hvor man lige sådan kan få lov til at lade alt andet ligge bare for en kort stund. Jeg har min tid, hun har sin tid. Oftest forenes vores tider. Når jeg er alene med hende, tænker jeg ikke på min tid. Jeg ved ikke, hvordan hun har det med sin. Jeg ved dog, at med tiderne har hun og jeg lært betydningen af vores tid. Hej, Lea. Hej. Hej. Lea, du bliver lige filmet. Skal være med i en dokumentar, der handler om os to. Du ser altså virkelig godt ud. Ja, du er lækker, Lea. Du ved det også godt, ikke? Ja, lige om lidt, Lea. Lige om lidt. Nu. Nu. Snakker vi i telefonen. Ja. Og bagefter. Og kaffe. Lea. Farvel, Lea. Ja. Hej, mor. Hej. Sådan der. Skide godt. Ja. Var det ikke det? Jo, hun klarede den længe, kan man sige. Men det er sådan, når hun så rejser sig, så er det for real for mig. Jeg kan godt lige sådan sige farvel, og så nej, vi skal lige snakke telefonen, ikke? Sådan er det også, når jeg besøger hende. Hvordan hun vil være, hvordan hun kan blive,
Mon hun ved, at hun kan blive moster. Mon min partner kan acceptere hende som vores børns moster. Ja, min livssituation er lige nu, at jeg ønsker at stifte en familie. Og selvfølgelig skal det jo også være en del af den familie, eller mine børn skal i hvert fald vide, at de har en moster, som hedder Lea, og som måske ikke er lige som alle andre moster. Det, der fylder, det er balancen mellem tiden med min egen familie og tiden med Lea. Så der er det jo noget med at lige sådan være realistisk, og ikke sådan sætte for mange forventninger op til mig selv om, jamen jeg skal både kunne have en familie, og så også lige have min storesøster, som skal vide, at hun ikke er alene, at hun stadig har mig. Ikke? Hej. Kom ind, far. Hej. Hej, kom ind. Jeg hedder Lisa. Hej, Lisa. Tak, jeg kan slet ikke forestille mig, at hun slet ikke er en del af mit liv. Nej. Jeg slet ikke bliver en del af min familie, ikke? Men det er, sådan, det er mere det der, hvordan jeg skal få puslespillet til at gå op. Jeg kan godt huske fra min ungdom, at det var besværligt. Ja. Hvordan håndterede du det? Jeg tror, jeg talsatte det. Ja. At der går ikke noget for dig, fordi jeg er blevet mor. Faktisk så får du faktisk også en gave, for du er også blevet moster. Og det er sådan i dag, at hun hedder ikke Nina. Hun præsenterer sig selv som moster. I mange år hed hun Nina, så hed hun lillesøster, og nu hedder hun moster. Hvad er det der forestilling, det er, at moster Lea kommer på besøg? Ja. Altså, Ja. det, er sådan, det synes jeg er helt sådan abstrakt. Ja. Altså indtil, men indtil børnene er omkring 4-5 år. Umiddelbart havde jeg tænkt, der er det mig, der tager ud og besøger Lea, og så kan jeg måske have nogle billeder og nogle videoer. På den måde for hende at blive præsenteret for det stille område. Og så kan de netop, når børnene bliver lidt større, komme ud og besøge hende. Ikke? Der hører jeg bare din historie fra, efter de er født. Der er også faktisk en historie, før det bliver skabt. Der er jo, når du møder din kæreste, så bliver du gravid. Og normalt så er der 9 måneder. I de måneder er der jo også en tilvændingsfase. At der vokser et lille liv herinde. Hun ligger under mit hjerte. Ja, det var altså det, ikke? Ja. Og når hun kommer ud, så kan hun også mærke dit hjerte. Ikke? Så du ikke tænker, at livet ligesom begynder ved fødslen. Og det begynder jo faktisk før. Ja. Det er sjovt, det pludselig kan blive gjort opmærksom på, jamen, hvor meget jeg er sådan 2 skridt forud. Ja, men det har jeg bare været, altså, det har du jo også været vant til, det skulle man jo hele tiden. Ja. Hvad tænker du om, at det har sagt sådan? Eller? Ja. Du har gjort det mere konkret, synes jeg. Okay. Netop allerede at starte næste gang jeg ser hende med at sige, nu skal du høre her, det er din lille søster, hun har en drøm, et stort ønske om at få en baby. Ja. Ja. Og vi ved ikke, hvornår det bliver. Nej. Men vi tænker, det snart bliver. Ja. Så fik hun bare sagt nogle rigtig fine ting i forhold til det der med mine tanker, der var tydeligvis 2 step foran, ikke? Som hun bare sådan er vant til. Men hun lige fik mig tilbage til, nå ja, nu handler det lige først om at finde en kæreste. Tak for oplevelsen, altså. Det er jo jeg, der har sat dig op, altså det synes jeg virkelig. Mange spørger mig, om det har været hårdt at vokse op med en søster, der har Down-syndrom og autisme. Nogle gange svarer jeg,